Joachim Skovgaard har jo ikke underspillet sit tema i det her maleri, og det samme kan man egentlig også godt sige om hans maleteknik. Der er virkelig brugt farve her, og det er ikke fordi, at lærredet er så stort, at der er så meget maling på. Farven er påført i tykke lag med store pensler, og det er også et maleri, hvor penselarbejdet er meget iøjnefaldende. Det er også tydeligt i overfladen, at Skovgaard under udarbejdelsen har foretaget en masse ændringer i motivet. For eksempel så har Kristusfiguren været malet lidt mere til venstre, end den er nu. Og det er meget tydeligt at se, hvis man stiller sig lidt hen i nærheden af maleriet. Og desuden har Skovgaard også på et tidspunkt under udarbejdelsen syet en smal strim på ca. 18 cm langs hele underkanten. Der er blandet en del hvidt i oliefarven, især i højre halvdel af billedet. Og det kan mange gange, ikke mindst når man har så mange forskellige lag i maleriet, som der er her, også give nogle optørringsfænomener i form af revnedannelser. Men det har Skovgaard stort set undgået, og det synes jeg vidner om, at han havde en god håndværksfornemmelse for sit maleri. De parallelle vandrette revner, man alligevel ser rundt omkring i maleriet, skyldes især, at billedet i mange år var ret stramt oprullet. Et andet maleri, hvor vi til gengæld kan se, at den hvide farve har været mere sprød og derfor er lidt mere revnet end de andre farver i billedet, er Frans Henningsens maleri af en begravelse.